Jeg vil gerne bevise sætningen afstand fra punkt til plan, der siger, at man kan beregne afstanden mellem punktet P1 og planen alfa ved ligningen ax plus by plus cz plus d lige med 0 ved hjælp af den her funktion. Vi tager udgangspunkt i et vilkårligt plan, hvor vi tegner planens normalvektor. Derefter så tegnes der et vilkårligt punkt i planen, og fra det punkt der tegnes der så også en afstand til punktet P1. Punktet P0 det indtegnes i enden af normalvektoren, og derefter så kan vektoren P0 P1 indtegnes. Der laves også en vektor P0 P1n, som vi vil vise har samme afstand som afstanden mellem planen og P1. Ud fra tegningen der kan man se, at afstanden fra P1 til planen er lige med længden af vektoren P0 P1n, og det er den fordi, at der gælder det her udtryk for længden af projektionen. Længden af projektionen AB af vektor A på vektor B, det er nemlig givet ved den numeriske værdi af vektor A gange vektor B, divideret med længden af vektor B. Derfor så er afstanden mellem P1 og planen lige med længden af vektoren P0 P1n, som så er lige med vektoren P0 P1 gange normalvektoren divideret med længden af normalvektoren. Det kan vi så omskrive til det her udtryk, og hvis man ganger ind i parentesen, så får man det her udtryk. Længden af vektorer den er nemlig givet ved kvadratroden af de tre koordinater lagt sammen i anden, og det er derfor, det står her. Hvis man igen ganger ind i parentesen, så får vi det her udtryk, men det vil vi gerne have reduceret lidt i tælleren, og derfor så ser vi på sætningen, der siger, at hvis P0 er et vilkårligt punkt i planen, alfa, der har ligningen ax plus by plus cz plus d lige med 0, så gælder der, at ax0 plus by0 plus cz0 plus d lige med 0. Det giver, at d så er lige med minus ax0 minus by0 minus cz0. Derfor så kan tælleren også omskrives til ax1 plus by1 plus cz1 plus d, der d jo er lige med minus ax0 minus by0 minus cz0. Og på den måde så får vi så det her udtryk. Og ud fra det udtryk, der kan vi jo så se, at jeg har vist sætningen, der angiver afstanden mellem